Det er blevet tid til et nyt afsnit, hvad kan jeg blive, men i dag der er det lidt en special, fordi den her video er samtidig en reklame for Anders Mattisens 25 års jubilæumsshow. Jeg skal i dagens afsnit prøve at være komiker for en dag. Jeg skal ud og lave stand-up, og så følger jeg altså Anders Mattisen, som lige nu er i gang med at forberede sit 25 års jubilæumsshow. Det bliver helt eksklusivt, til gengæld så bliver det også kæmpestort. Det bliver kun lavet 7 gange i alt, nemlig 5 gange i København i Royal Arena og 2 gange i Boxen i Herning. Så hvis I vil have billetter, så skal I altså skynde jer ned på linket i beskrivelsen. Men ellers så kan I jo altså også deltage i konkurrencen her i videoen, hvor vi udlodder et par billetter, men det er først lidt senere. Til at starte med, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, fordi at nu skal jeg ud og være komiker for en dag, og det er altså noget af det mest grænseoverskridende, jeg har prøvet, men man skal også udfordres en gang imellem, så velkommen til, hvad kan jeg blive? Jeg tror, han sidder herinde. Lad os prøve at se. Hallo? Goddag. Godt at se dig. Jo tak. Det her vi jo øver med store jubilæums. Sådan. Show. 25 år. 25 år. Tillykke med det. Ja, tak. Ja, ja. Det er lige med. Så I sidder bare og skriver lidt og sådan lige noget? Lige nu der skriver vi og flytter rundt i manuskriptet. Vi har en masse stand-up og en masse numre, som vi sådan prøver at finde ud af, hvordan skal de ligge. Og så har vi sådan sideløbende med det øvet, at jeg går op på gulvet, og så siger Nicolaj, det der er ikke så sjovt, og husk det der. Og så skriver Nicolaj nogle forslag, og så siger jeg, nå ja, og sådan, så sender vi det lidt frem og tilbage. Mm. Jamen, jeg vil lige være fluen på væggen, så. Det skal bare være. Jamen, I kan bare slå jer løs. Og, fedt, ja. Det vil vi gøre. Nå, men hvad, Anders, nu kommer du ud med det her show. Ja. 25 år. 25 år, ja. Hvad kommer der til at ske i det show? Hvad kan man forvente? Det bliver helt vildt. Altså, jeg ved jo ikke engang alt selv endnu, hvad der skal med. Jeg ved bare, at der skal være en masse numre. Ja. Det skal ikke være sådan et talt show med en lang rød tråd, og sådan, som jeg har gjort de sidste par gange. Mit første show, der havde været snakket om, det er sådan lidt en version af det. Bare sådan 2.0 cirkusshow med alt, hvad jeg får lyst til at lave. Af fysiske ting, eller musik, eller figurer, eller lysbilleder, eller hvad det måtte være, danseshow. Så gør jeg det. Og det, så er det kæmpe stort den her gang. Så bliver det kæmpe stort, ja, og kæmpe scenografi, kostymer, store armbevægelser og pyro og konfetti og ja, ja det bliver det største jeg har lavet nogensinde. Du har jo selv prøvet at være vært på Guldtuben for et par dage siden. Ja. Hvor mange var der der? Der var også noget næsten 15.000. Suser det i dunken, altså det skal jeg love for. Det er så mange mennesker der kigger på en, og så mange mennesker der råber og skriger og det er vanvittigt. Så du havde haft nøjeren på, selv hvis der ikke havde været terrorpopcorn i salen? Ja, ja, det havde fuldstændig. Ja, 100. Men prøv at høre, og jeg er helt med. Ja. Jeg synes også, den river i kufferten, den der, den store. Men ved du, hvad der næsten er værre? Nej. Det er at bare gå på en helt almindelig aften. Så hvis du virkelig gerne vil have en dag som komiker, så burde du, altså fordi du kan jo det store der, der kan man ligesom distancere sig fra folk på en anden måde. Hvad? Faktisk så har jeg ringet og snakket med Comedy Zoo. Nej. Og hvis du er frisk på, det behøver ikke at være mere end 5 minutter, så er det faktisk meningen, at du skal på i aften. Skal jeg? Yes. Lave stand-up? Du skal jo have en dag som komiker. Du skal jo ikke have en dag, hvor du bare kigger på en, der laver prøver og snakker med en gammel mand i en kød bil. Kan du ikke? Det... Jeg hjælper dig. Du hjælper mig? Jeg hjælper dig. Vi tager ind på mit kontor, og så biller vi noget kaffe. Ja. Og så tømmer vi hovedet. Laver nogle... du har sikkert... Jamen, okay. Hvis du er frisk, ja, skal du ikke. Jamen, jeg vil gerne tage imod. Jeg skal jo prøve at være komiker for en dag. Er det ikke det? Jo. Altså, okay. Så kunne det være meget sjovt at høre dig bagefter i forhold til det med at stå foran 15.000 mennesker, og så stå 200 mennesker, men hvor du kan se deres øjenfarve. Der er noget ved det, der er 1000 gange federe, den der tætte kontakt. Okay. Men der er også noget ved det, der er lidt mere nøje. Fordi det er som om, at du kan høre, hvad de tænker på en anden måde, end når det bare er det store dyr, der sidder i mørke. Det er, altså, det er virkelig dejligt. Jeg elsker at stå deroppe. Og det er klart, første gang er det jo lidt spændende, men det er en god oplevelse. Hvordan gik din stand-up debut? Jamen, den gik okay. Det var ikke det hele, der gik lige godt, men det er pisse ligegyldigt. Hvis du får et grin og et klap, så skider man på de gange, hvor de ikke griner, fordi der er ikke nogen, der vil en noget ondt. Så sidder de sådan her, og de prøver at komme ind i møde. Men når du sådan får revet tæppet væk under dem, og de faktisk griner, der er ikke noget bedre i hele verden. Okay. Det går lige i blodet, det siger jeg dig. Er det derfor, du gør det? Det var en livsbeslutning, jeg tog den aften. Tænkte jeg, det her, det skal jeg bare bruge resten af livet på. Nu er vi taget ind i din hule, Anders. Dit kontor. Ja. Yeah. Og nu skal vi jamme.
Fordi du skal jamme, ja. Jeg skal have hjælp, hvis jeg skal på scenen i aften. Og det skal du få. Men du har nogle noter. Jeg har nogle noter. Ja. Jamen altså, jeg fik jo tyfus på Bali. Det er sjovt. Det er der en sjov historie over, fordi man får det igennem kolibakterier, som er afføring. Og så skete der noget i Royal Arena for et par weekender siden. Ja. Og det er der også noget sjovt over. Det er der også noget sjovt, ja. Ja. Jamen, jeg har skrevet, jeg blev syg af en sandwich, men Christian, som jeg var afsted med, han spiste seafood. Da han sidder ved bordet og mæsker sig med en kæmpe hummer, og så starter det ud med, at jeg skider i sengen. Det er fint med historie og sådan noget, men det allervigtigste er at få etableret, nu har du lige sengen et øjeblik. Ja. Skal jeg så præsentere, hvem jeg selv er? Ja, god aften. Mm. Men ja, jeg droppede ud som 17-årig. Droppede ud som 17-årig gymnasiet for at lave YouTube på fuld tid. Så gik ned på bænken om 10 år, ja. Når det der YouTube er færdigt, så giver jeg en flaske kirsebærvin. Ja, men du behøver ikke at gemme det. Altså, medmindre du virkelig ikke synes, det er sjovt. Jeg tror på den her. Tror du det? Ja, 100. Okay. Har du aldrig hørt, om det hedder kvinder og børn først? Og bare slap af. Det er ikke mig, ja. Så det er det første stikord. Skriv det festival toilet. Kunne du ikke prøve det nu, og se om du kan snakke dig gennem dit show? Du må ikke agte det, men bare se om du kan snakke dig igennem det for mig. Rasmus Brohave! God aften alle sammen. Mit navn det er Rasmus Brohave. Og jeg har det ikke særlig godt. Vi er kommet ned på Comedy Zoo. Jeg står lige med noterne og prøver at læse det lidt igennem op i hovedet. Og ja, altså jeg er så mega nervøs. I lørdags, da jeg stod foran 15.000 mennesker på live tv, altså der var jeg slet ikke lige så nervøs, som jeg lige nu. Det er så grænseoverskridende, det her. Har det godt? Er det glade? Nå, det er godt. Dejligt. Jeg føler lidt, jeg kan se, hvad I tænker på YouTube. Og så da jeg var 17 år, der valgte jeg simpelthen at droppe ud. Jeg er også lidt nervøs. Er du det? Jeg er sådan spændt. Jeg glæder mig helt vildt meget til at se, om det holder. Jamen, vi gør det lige om lidt. Ja. Det bliver godt. Og jeg varmer lidt op. Jeg laver lige 3-5 hurtigt, og så er det dig. Fedt. Skide godt. Der er en ung dude, som I måske kender i forvejen. Han er ikke fra det her game, men noget, der er beslægtet. Og han har et program på YouTube, der hedder Hvad kan jeg blive? Så skulle han prøve at være komiker. Og så har jeg logget ham i et baghold og sagde, det kan da ikke være uden at optræde. Så jeg bookede ham den her tid i aften og losset ham på scenen. Med jokes, han har siddet og skrevet i sit ansigtsved i dag. Han er edderbangende kæmpet. Mine damer og herrer, det er en stor fornøjelse at give en varm velkomst til stand-up-debutanten Rasmus Brohave! God aften! Har det godt? Dejligt. Som Anders nævnte, så har jeg jo en serie på YouTube. Så jeg er jo YouTuber. Så jeg er selvfølgelig for at kaste op på gulvet. Men nej. Jeg ved godt, hvad I tænker. Ja, jeg er gammel nok til at komme ind. Det er jeg. Og jeg som 14-årig, vælger jeg at lægge min første video på YouTube. Og så allerede som 17-årig, der dropper jeg ud af gymnasiet for at lave videoer på internettet. Og så ved jeg også godt, hvad I tænker. I må gerne komme ned og få en tår om min kirsebærvin om 5 år, når jeg sidder på en bænk. Selvfølgelig må I det. Men indtil videre, så går det egentlig meget godt. Jeg var vært på Guldtuben i lørdags. Har I så i Guldtuben? Klap, hvis I så Guldtuben. Ja, der er et par. Jeg har modtaget en del sure beskeder fra voksne mænd efter det show der. Fordi at da brandalarmen den gik, der maste jeg måske lidt, og jeg skulle ud. Men man siger jo også, at kvinder og børn de skal ud først. Så selvfølgelig skulle jeg da også ud. Og det var selvfølgelig ærgerligt, at vi blev afbrudt og så videre. Men hold nu op, hvor er jeg imponeret over, hvor hurtigt folk de kunne komme ud af Royal Arena. 15.000 mennesker stormer ud, voksne mennesker. De skynder sig ud i bilen, speederen i bund, er afsted. De kommer forbi Greve, inden jeg overhovedet altså, når af scenen. De kommer selvfølgelig tilbage, fordi så opdager de, at de har glemt deres børn. Men altså, ellers så... Efter jeg sådan har stået på den scene, der var 15.000 blandt publikum, der var en del, der så med i tv, det var selvfølgelig live. Så har jeg tænkt, jamen hvad fanden, hvad kan jeg gøre for ligesom at toppe den? Og generelt så lever jeg faktisk et rimelig vildt liv, fordi at tidligere på året, der var jeg på Bali. Og der blev jeg syg. Jeg er rask nu, jeg er uden for livsfare og så videre. Men den første aften, der bestiller en af mine venner, som jeg var afsted med, han bestiller seafood. Jeg vælger at tage den sikre. Jeg tager en sandwich. Jeg tænker, det bliver man ikke syg af. Og så samme nat, der vælger jeg at skide i sengen.
Jeg skider i den ble, som jeg ikke har på, og det har jeg simpelthen ikke gjort siden Jannik Rundholdt, han dissede mig sidste år til Guldtuben. Hold kæft, mand. Nå, det viser sig så, at jeg har fået tyfus. Tyfus. Er nogen her, der har haft tyfus? Nej, det tænker jeg nok. Altså, man har ikke hørt om den sygdom siden Emil fra Lønneberg. Det kan ikke lade sig gøre at få tyfus, men det kunne det så åbenbart godt. Men altså, jeg vil sige, der er næsten større chance for at få blodpølse end tyfus. Det er... Det er så åndssvagt. Min læge, han fortæller mig, at tyfus, det får man igennem kolibakterier. Så ja, nu tænker jeg, Rasmus, har du spist lort? Ja, jeg har spist lort. Det viser sig så, da jeg kommer hjem, og jeg får konstateret det her, at min farmor og far har også haft tyfus. Min far, han havde det for 30 år siden, og det ligger så åbenbart til familien at spise lort. Nej, det viser sig, at man skal have nogle bestemte gener, før at man kan få tyfus, og de gener har jeg også desværre arvet. Så begynder jeg også at trøste mig selv med, at Christian, han har selvfølgelig også sittet og ædt sig midt i festivaltoiletter. Men jeg har bare svage gener. Og apropos svage gener, mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Anders Mattesen! Rasmus Borav! Sådan! Det var sgu da dejligt. Det var ikke meget sjovt. På en dag, godt lavet. Det synes jeg. Det må jeg sige. Det var jeg sgu på det. Det var det mest nervepirrende, jeg nogensinde har prøvet. Men hold nu op, hvor var det også fedt. Ja. Det var virkelig fedt. Hvad var det for en, du fik et kæmpe grin på? Var det den der med, at de havde glemt deres børn? Der var noget jeg tror, børnene den grinte de rimelig meget af. Så har jeg altså haft min stand-up debut. Tusind tak for hjælpen. Ja, fornøjelse. Det var sjovt. Det var fedt at prøve. Godt at se, at du ikke er helt ødelagt. Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg kunne godt. Hvis jeg fik lov til at optræde med det her igen, så ville jeg godt finde på at gøre det igen. Ja, men det er bare at melde sig til. Jeg synes, det var flot debut. Tak. Rigtig flot. Tak. Og det har virkelig været spændende. Tusind tak for hjælpen. Ja, fornøjelse. Og så glæder jeg mig til at se dit show, ja. Som er snart. Ja. 7 shows i alt, fordi der er en forpremiere også. Men så kommer der heller ikke flere. Og så kommer så der det lukket, så er det hele, så er alt krudtet brændt af. Ja. Og så skal jeg holde ferie i lang tid. I lang tid. Oh, så hvis I vil sikre jer billetter, så er der et link nede i beskrivelsen, hvor I kan købe billetter. Og så skal vi ikke også lige udvide nogle billetter? Jo, det skal vi. Jo, det skal vi. Folk skal skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange års jubilæum holder du? Det er en af de svære. Mm? Den er rigtig svær. Ja. Det er blevet nævnt rigtig mange gange i den her video, tror jeg. Ja, ja. Men ja. Altså... Gør det, og så udtrækker jeg en vinder. Tak for hjælpen, Anders. Fornøjelse, Rasmus. Ha' du lykke med showet. Ja, tak. Og tak for, at I så med. Tak for i dag.